Det er ikke altid lige nemt, når man ikke har kapslen. Jeg prøver jo en anden linse engang imellem. Det bliver jeg nødt til. Jeg bliver nødt til at prøve en anden linse engang imellem. Nå, det jeg er kommet for at sige i dag, pænt goddag, mit navn er Brian. Det der er den danske brumbas, min kanal. Velkommen til. Jeg havde virkelig håbet på, at jeg kunne overleve det her indtil, ja, på den anden side af jul. Sådan, jeg ved, at det her det er super godt isolerende imod kulde, så jeg er fri for at gå med halsterklæde, så kan jeg bare have mit dejlige skæg og det kunne bare være så fedt. Men jeg er kommet i en situation, der er virkelig irriterende. Den her krav her, og det her, når jeg sidder ude i bussen, de kan ikke rigtig blive enige om, hvor de skal være henne. Jeg sidder lige og kigger over i linsen for at se, om jeg viser det rigtigt, men det synes jeg ikke, jeg gør. Men uanset hvad, så det her, det hjørne herovre, som er simpelthen så vivl, der sidder en vivl herovre, som gør, at det bare overhovedet ikke til at styre. Og det strider så meget. Det andet herovre, det er sådan ligesom, det hele kørt den her vej herovre. Og det er så frustrerende et eller andet sted. Og så samler det sig hele herovre i hjørnet, og det er også bare irriterende. Jeg er kommet frem til den konklusion. Nu ryger skidt dalen flyt med. Nu giver jeg ikke mere. Så kunne det være det samme. Så jeg har planer om at gå ud, og så simpelthen få det her krasse af. Jeg er ked af, at jeg skal sige det, men nu ryger det. Jeg magter det ikke længere, det gør jeg ikke, og det tror jeg faktisk, jeg gjorde. Jeg tror faktisk, jeg kunne holde det ud væsentligt længere, end jeg har gjort, men nej. Jeg havde håbet på. Men okay, jeg gik fra sommerferien og havde haft de her svedige, varme oplevelser og sådan noget, selv bare dengang, da jeg havde en lille smule skæg. Nu har jeg så rigtig meget, og det er faktisk begyndt at blive langt. Jeg får så også lige at vide af ikke en skolelærer, men en pædagog. Brian, det der skæg der, ikke også? Er du ikke begyndt at blive rundt i ansigtet? Jeg kiggede op i spejl på det givet tidspunkt. Jo, det kunne det nok godt være, at jeg var begyndt at blive lidt rundt i ansigtet, men igen, jeg kunne jo godt tænke mig, der var lidt, altså, men ja, skæg, mig, det er jo nok bare ikke, som det skal være. Jeg skal have mit dertil indrettet lokumsbræt, og så er det det. Ja. Så er der vist af med at sige, end det dog dager. Så. Og i gang med. Nej. Jamen, vi kører. Det kan ikke reddes, når det første er gjort. Så skal den ske, drenge og piger. Så en gang sådan en skæg her, kan jeg holde mig, fordi at det... det er jo ligesom i gode gamle dage. Kan vi skal det skal tilbage? Nej. Det er hvad, vi fjerner det hele. Ja, yeah. Sådan ser jeg ud, når jeg ser sådan ud. Så. Der bliver mega koldt i morgen, fordi jeg er højst sandsynlig, eller fordi jeg er vant til det der skæg der, så i morgen tid, så bliver det sikkert bare mega koldt, og det er jeg slet ikke vant til, så det bliver bare... Sådan det. Sort of baby face! Nå. Nok om det. Yeah. Sådan kommer så til at se ud, når jeg ikke har skæg i ansigtet. Sådan, babyface, siger jeg så til mig selv. Så siger jeg babyface. Jeg antager, at jeg anlægger mig lokumsbrættet tilbage igen. Men det skulle jeg den her gang. Og det ved jeg ikke, om jeg gør. Går tilbage til lokumsbrættet, eller om jeg faktisk prøver det her for en stund. Fordi jeg har sådan set i... Er det 10-11 år efterhånden, jeg har kørt med lokumsbrættet... Så kunne det godt være, at det var på tide, man antog en ny ansigts... noget? Kan det gøre det? Kan det virkelig gøre det? Nej, det kan det ikke. 11 år? Nej, det er heller ikke vigtigt, hvor mange år det er. 10 år! Så slynger vi det ud, og så er det bare dejligt. Og sådan ser jeg så ud, når jeg bliver barberet. Nogle vil sige, fy fra søren, og andre vil sige, hold da op og se grimme og kal. Men sådan er det. Nu kan man rigtig se alle mine rynker. Og jeg synes nemlig, det der WC lokumsbræt der, det giver mig lige lidt et eller andet, som ikke er så baby-ungdommeligt. Det er sådan... Og i morgen, det bliver meget koldt. Det er jeg helt sikker på. Jeg glæder mig slet ikke. Skal jeg have sådan nogle kindvarmer eller sådan noget? Eller andet? Er der overhovedet noget, der hedder det? Jeg ved det ikke. Det var mig. Fjern det der. Så tror jeg bare, vi finder på noget andet at lave resten af dagen. Okay. Tak for denne gang. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Vuuu.
Det ville bare være fedt, at man havde en kapsel herinde, eller en et eller andet, men... Lidt oplyk. Den bærer bare med klistermærke på. Ja, det skal selvfølgelig sige... Okay, ja, det er godt. Tak for nu. Tak for det. Hygge, hejsa. Moin. See you later, alligator. Schmellefader. Unflater. Un... noget. Oh, no, no. I don't know what you... Ja, jeg kunne til skade herinde i hjørnet. Hjørnet. No. Whatever. Men jo, det ser knashammeren lækkert ud derovre. Men jeg vil gerne have haft den helt nede på 7 eller sådan noget vanvittigt. Jeg har ingen ISO på. Jeg vil gerne have haft den helt her... Hvor skal vi... Hvis jeg tager den der? Nej, tag ikke den der. Vi tager den der, og så kører vi den der. Ej, det er oppe. Jeg vil gerne have haft den hernede. Så kan jeg godt se, at der skal ualmindelig meget lys på, ikke? Og så skal jeg nærmest helt heroppe i skærmen her. Nej, det er ikke så godt, det der, Brian. Det er ikke så godt. Men det er faktisk her, jeg plejer at lave mine videoer. Det er 6,3. Hvor er den henne? 6,3. Der plejer jeg at lave mine videoer. Så det er ikke så godt. Så vi var helt heroppe. Men det var to. Var det to lige ud? Ah, det er også lige skarpt nok, det der, ikke det? 2,5. Er der noget, der hedder det? Det var den der. Jeg kan ikke huske det. Men uanset hvad. Pas på jer selv. Moin Heine. Hygge hejsa. See you later. Smellegator. Toodaloo. Frans. Og nu vil jeg gå i bad. For det klør over det hele. Goodbye, English Rose. Will you ever strain your hands? Boozy, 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 boozy. Key light. Og så har den der dyster en. Fordi man kan ikke se mine øjne her. Kom, hvis jeg lander mig tilbage, tænker jeg. Det er heller ikke fedt, vel? Det er ikke det, det går ud på. Kan I se? Det kaldes flæsk. Det er ikke så godt. Det er når man ikke passer ordentligt på sig selv. Se, så har vi... Så røg den lampe derovre, der snurrer helt vildt. Så har vi kun dræberlampen tilbage. Den, der kan holde os sofistikeret, tror jeg nok, der. Dyster. Men det mærkes, det føles. Jeg savner det allerede. Jeg savner mit skæg. Giv mig mit skæg tilbage. Gud, tag en limstift. Det bliver så godt. Super, super god resultat, du får det der. Min liten ven.